Velkommen til værkstedet. Den her gang handler det om automatsprøjter. Jeg har kun taget 2 automatsprøjter med. Det gælder for den begge to, at når man har brugt den, så skal den gøres ren. Og det er den måde, man gør den ren på, det er ned i så varmt vand fra vandhanen, som den kan. Og så simpelthen pumpe, sådan at det bliver renset godt og grundigt igennem. Hvis det er sådan, at man ikke gør det, så vil medicinen komme til at hænge heroppe i ventilen. Det også skal ske med den begge to, både Ecomatikken og Primatexen, det er, hvis det er sådan, man bruger medicinflasken flere gange og sætter den ned over nålen her, så kan den afgive noget gummi fra medicinflasken, og det kan altså komme til at sætte sig, så den ikke kan bruges mere. Primatex-sprøjten, der kan man få udskiftet den del her. Det kan man desværre ikke med Ecomatikken, fordi at den pris, det er den samme som en ny sprøjte. Så er det kommet gummirester ned, og man ikke kan få det ud, så er man nødt til at købe en ny sprøjte.